Velkommen til DM i keglebillard. Vi skal i dag se en bronzekamp, og det er keglebillard for hold og Danmarksmesterskabet her. Og vi ser her de to første mænd, og det er så Henrik Ryholt fra Søborg Billardklub, der skal møde Kent Eriksen fra BK Frem Kolding. Og vi kan sige, at finalestævnet her, der er fire deltagere, og Søborg var måske lidt heldig med at nå med, mens det ikke var så meget en overraskelse, at Kolding var blandt de sidste fire. Så vi må sige, at Kolding er nok favorit til at sikre sig bronzen. Men mellem de to spillere her, Kent Eriksen og Henrik Ryholt, det er nok måske med Kent som svag favorit. Vi kan se her allerede, at Kent han har fået lagt en hvid dag ind omkring pinden, hvor han helst vil være. Spiller her en kvart og lægger hvid op i nærheden af pindene. Vi skal lige hilse at sige, at med pointene, der bliver spillet til 800. Allerede her har han en god position. Se, stille og roligt og blødt. Og få samlet ballerne op omkring keglefeltet. Ja, der kan vi se her et rigtig godt eksempel på, at en topspiller, som vi har her, der bliver ikke bare lige fyret af, der bliver også tænkt billiard. Fint snit her. Har en rigtig, rigtig god position. Ja, dommeren han skal lige se, om pinden kan være der. Det kan godt lige tage lidt tid. Ja, altså den taktik, som bliver brugt, når man spiller ind omkring pindene, det er, at man ikke lægger lige på. Men at man har en vinkel, som her, helt perfekt. Lige et tyndt snit, så render hvid igennem keglefeltet og lægger sig sådan nogenlunde på samme måde om på den anden side. Her brugte han så den anden hvide som sådan en lille bremse. Men den der vinkel her, det er den, der ligesom gør om, som han har her, sådan en skrå vinkel der, at det er nemt. Det har han så ikke her. Her kommer han lige på. Og det betyder, at han er nok nødt til at spille lidt hårdt her. Spiller kvarten. Og nu må vi se, det var synes jeg, meget fint spillet, men nu ligger den hvide, han lige stødt på, den ligger jo så knap så godt. Vi lader spille langballen. Og det vigtige var, at han fik rød ned bag ved hvid. Meget fint tempo, han havde her i den hvide, han snittede ind i keglerne.
Men nu kan vi se den ene hvide her, den der nærmest kameraet, den skal han lige have med i spil. Men til gengæld, den ligger jo ikke så forfærdeligt langt fra kejlerne, så... Træk stød her, stød meget dybt, trækker rød bal bagud. Uha! Se, så gik det galt. Det der, det dur slet ikke. Selvfølgelig kan han nok lave noget, men... Han er jo helt ude af position, man kan se, de hvide er jo, at de er jo nærmest nede i den forbudte ende der, altså det, den sidste, skal vi sige, fjerdedel af bordet. Den duer normalt ikke i kejler. Ja, jeg kan vi også se, hvor dygtig han er, se, ren midterpind. Det er meget præcis lavet. Men det var sådan et enkelt stød, der lige var knap så godt. Meget sikker langbal. Tager midt af striben. Ja, han forsøgte at samle de hvide her, så han kan lave et eller andet rødt. Det må han lave to gange. Ja, det var rigtig flot lavet. Han lige fik skubbet hvid der, den der lå inde i banden op foran pindene. Overvejer spidsen, men den ligger lidt kort, og så er det bedre at udnytte den, der ligger godt. Se, hvor fint han trækker ned her og spiller kvarten på den anden hvide. Det er rigtig god kvalitet, han er gang i her, den godkendt. Se, nu bruger han... Det gjorde han så ikke her. Han kunne også have brugt og støde hvid ind på hvid. Så har Kent, han har nået omkring det 100, og så bærer han lige om at få renset stødballen. Det er standard. Altså dels for at undgå at få sådan en dårlig kontakt, men også at han lige får sådan en lille pause, hvor han kan trække vejret lige. Kejle Billiard er jo et seriespil, det vil sige, der står jo næsten hele tiden. Og det gælder om at undgå at lave fejl, ligesom han faktisk kom til her for et lille stykke tid siden, og fik ballerne ud af position. Men vi kan se her, at han er jo fuldstændig under kontrol igen. Har fået arbejdet det hvide ind i pindene, og så går han og hygger sig der. Og det ser nemt ud, det er det på en måde også, men lige nøjagtigt det der med at fastholde positionen, de gode oplæg, og det er rigtig godt håndværk her. Og det er hele kunsten i sådan et seriespil, det er at undgå at lave fejl. Ja, han er nede og kigge på den anden hvide, men vælger at fortsætte med at snitte rundt her. Prøv at mærke sig, hvor fint og tyndt han snitter, så hvid den bliver inde ved pinden. Det ligger jo helt perfekt her. Og nu kan han jo komme ned bag den anden hvide. Ja, Kent har lagt godt ud. Vi kan sige, at der bliver spillet til 800, der bliver lukket i omkring typisk en 4-5-6 indgange. Det er sådan gennemsnittet. Jamen, det kan jo gå både hurtigere, og så kan det også
hvis spillerne er måske, skal vi sige, lidt uheldige, så kan det også trække en lille smule længere ud. Men det er nogenlunde i gennemsnit sådan, faktisk altså rundt regnet en 5 indgange eller sådan noget, med et snit på omkring de der 150. Det er niveauet i toppen af dansk billiard. Selvfølgelig meget svingende, kan være lidt lavere, det kan også være betydeligt højere. Og 5 indgange, det betyder, at en spiller har lavet 4 fejl. Altså et sted, hvor der ikke bliver scoret, og så skal man gå fra bordet og overlade bordet til modstanderen. De høje scoringer, det betyder jo også, at hver gang en spiller har lavet en fejl og går fra bordet, så kan de godt sidde og ryste lidt i bukserne over, om de overhovedet nogensinde kommer tilbage igen. Fordi altså topspillerne her, de er så stærke, at de kan simpelthen gå til bordet og lukke. Selv hvis der mangler rigtig mange point. Jeg arbejder meget fint her, Kent. Altså, rigtig godt tempo derinde. Nu skal han så lige have bande med her. Det er sådan i Carl Billard, at man har lavet en regel, der hedder, at stødballen skal, eller en af ballerne skal i bande i hver andet stød, for at undgå, at man for eksempel ligger og bare træder rundt ind omkring pinden, uden nogensinde at komme ud i banderne. Altså prøve at gøre spillet en lille smule vanskeligere. Spiller den berømte kvart. Lægger op til sværvalden. Ja, han er noget ude af position, fordi nu skal vi se, rød, den render jo langt væk. Prøver så at samle de to hvide til at lave rødt. Det er selvfølgelig en udmærket strategi, men det er også farligt. I kan se her, det kommer han jo så skidt fra. Faktisk rigtig, rigtig skidt fra. Ja, han skal ovenikøbet bruge hjælper. Det gavner absolut ikke sagen. Jeg spiller en kvart her. Ren midterpind. Det er super godt samlet op. Får lige renseballen igen. Har nu passeret 200 point. Altså, det er en stor serie. Ja, det var et rigtig, rigtig flot stød, han fik lavet. Det hed sådan en slæbekvart. Altså, hvor han går sådan nogen hals, lige lidt mindre en halv tyk på, og så passerer rød forbi, og så kommer den hvide efterfølgende i en kvart. En slæbekvart. Tilbage i god position, ligger noget lige på her. Prøv at mærke til her, den type tværvalg her, kører sådan to gange frem og tilbage og ligger ude midt på bordet, eller op omkring pindene. Det er en standard løsning. Ja, skal jeg lige tænke sig om her, fordi nu bliver det jo rødt, og hvordan vil han have dem til at ligge her?
Nej, hvad laver han dog? Ja, det var han da faktisk noget heldig med. Ja, han vinker også lige til modstanderen, til Henrik Ryholdt, som ikke har været ved bordet endnu. Og igen, se den her. Så lige på tværs og ud igen. Ja, og se her, sådan tilsyneladende super godt oplæg. Der tænker han lige over de muligheder, der er. Det synes han så, det var den bedste løsning. Det er godt nok noget lige på her jo. Også sådan en standard løsningsspiller hvid ned i hjørnet, så den ligesom kommer tilbage op imod keglefeltet. Nej! Hvad sker der her? Det var da helt utroligt. Fordi at han får rød til at gå i hul her, ja, det burde han jo helt klart have forudset. Hold da op. Og Kent havde ellers haft super meget styr på sit spil. Og så lige pludselig laver han sådan en fejl her. Altså når han spiller sådan en bal her, hvor rød kommer i nærheden af hullet, så skal han jo virkelig tage højde for det. Det var... Ja, det er vel nok helt klart sjusk. Men så fik vi Henrik Ryholdt på bordet. Og det blev så altså en serie på 256 point. En stor serie af Kent i udlægget. Og Henrik, han spiller jo her noget ude på bordet. Han skal se, om han kan få det. Presse op mod pindene. Det blev da allerede betydeligt bedre her. Man kan sige, de to spillere er noget forskellige i gemyt. Kent Eriksen er meget velovervejet. Lad os sige, bortset fra den faktisk temmelig store fejl, han sluttede serien med. Og ikke fordi vi kan se her, Henrik står også og spekulerer på tingene, men han er ligesom mere en impulsiv type. Og det må gerne gå stærkt. Så det er sådan lidt forskellig tilgang til tingene. Man kan også sige, at grunden til, at Kent er favorit, at han er altså lige en tand bedre til at få ballerne til at ligge ind omkring pindene. Og Henrik, det ser vi her, det kan han jo også fint gøre, men har lidt større problemer med at ligesom holde ballerne ind omkring pindene. Det er også noget med spillestil at gøre. Henrik har problemer nogle gange med altså at holde dem ind omkring pindene, fordi han også nogle gange vælger et design, som her for eksempel. Spiller måske kvarten. Ja, det gjorde han. Og når man spiller den type baller der, så er der altså risiko for, som lige præcis som vi ser her, at kvarten ikke er helt i orden. Den hvide, det han lige stødt på, der, den ligger lidt langt ude. Så nu skal han til at arbejde med at få den med i, kan man sige, med i spil igen. Man kan også sige det på en anden måde. Henrik Rødholds spilvestil er noget mere chancebetonet. Nu gik den her hul her, det var bestemt ikke meningen. Ikke super godt spillet. Han er ikke ude af position, men vi kan se, begge baller ligger
Begge hvide baller ligger ikke ligefrem optimalt, så nu får han smidt den over i den anden lange bande der. Det er ikke helt optimalt i øjeblikket. Der ligger en ball her under hånden. Tværball. Meget fint tempo. Men hans problem er, altså den spillestil, som her, hvor han ligesom kommer til at lægge lige på, så kan han ikke snitte ind i pindene. Det kan han måske til den derovre, den hvide til højre. Men så skal han lige passe på midterhullet. Ja, han valgte sådan en mere kraftfuld løsning. Ja, nu skal vi lige se. Ja, helt perfekt spillet. Men se igen her. Problemet, han ligger lige på. Det er en dårlig vinkel. Han er nødt til at spille hårdt her. Nej, han kan lige finde en blød udgave. Faktisk meget fin løsning, han laver her. Men igen, se, han ligger lige på. Spiller nok karten. Nej, han spiller ned omkring hjørnet, hvor hvid kommer op igen. Henrik nærmer sig så småt de 100 point. Det var også, selvom det gik galt der for Kent på et helt, ja, crazy tidspunkt faktisk. Stor fejl han laver der, så udlæg på 256, det er altså, det er et rigtig, rigtig pænt udlæg. Ja, det ligger der ikke super godt. Kan han nok snit her, kan han ikke? Eller spiller spidsen? Ja, den skulle lige have været udenom, og så komme hernede fra spids nummer 2. Han er nået ud af position her. Meget fint lavet. Sørger for, at rød kommer væk, så den ikke ligger i vejen, altså giver kontra. Fik samlet det hvide til rødt. Men de to hvide, de blev puffet den helt forkerte vej. Stadigvæk masser af problemer her for Henrik. Fik her vendt det. Men nu skal han jo have pinden. Nu har han lavet rødt to gange. Ja, det er noget hissigt noget, det her. Men han får skabt sig en rigtig god flot position på den anden hvide. Og faktisk rigtig god, flot stød, han lavede der. Ikke så meget snit op i pindene, men han fik placeret rød der. Ja, det gik galt her. Ellers udmærket det sænge med at spille sådan en lang flad kvart med hvid. Men så kommer rød i vejen for kontra, så nu er han igen lidt på den. Vælger at samle de to hvide. Man ser, det ligger jo hernede i den sidste fjerdedel der, det er... Uha, uha.
Det var så rødt første gang. Ja, han er ikke tilfreds med det. Sådan meget typisk kropssprog fra Henrik. Det bruger han ret tit. Så, nu skal der være pinde. Ja, se hvad, altså det kører slet ikke. Efter sådan to gange rød, så burde der ligge to hvide baller foran ham. Foran den røde op til pindene. for et meget heldig kontra her. Det var lige noget, han kunne bruge. Men vi kan se den anden hvide. Ja, prøver han ikke at spille position til en tværbal her. Det gør han. Den ligger ind i banden. Gør det en lille smule sværere. Ja, den bare han kunne lave her. Det gør han også. Og det er så Henrik styrke, altså selvom han er knap så dygtig, for at sige det lidt brutalt, til at holde de hvide inde omkring pindene, så er han altså rigtig dygtig ude på bordet. Lad os se, hvordan han har lavet her. Få lige pudset sin stødbald. Lad os se, det ligger jo helt forfærdeligt her. Den røde, der ligger dernede foran hullet, det bliver godt nok et problem at få den med i spil. Ja, jeg tror, han prøvede at få lavet rødt. Men det fik han ikke. Og nu er han helt ude af position. Han er nødt til at spille en forbande her og prøve at lave rødt. Har også kendskab til trebande karambole, det kommer ham måske til gavn her. Ja, hvor er det flot. Hold da op. Har rodet sig ud i nogle kæmpe store problemer, men får lavet en rigtig, rigtig svær ball her. Men det her, det ligger jo også helt forfærdeligt. Super stød, han får lavet. Han får virkelig vist, hvor fremragende en billardspiller han er, den gode Henrik Ryholdt her. Nu er hans problemer langt, langt mindre. Har en helt perfekt ball her, men har selvfølgelig den den hvide ball ude i ude ved langbanden, der han skal have med i spil. Fornuftigt, han holder den hvide deroppe omkring pindene. Spørgsmålet er, om han kan lægge op til en tværbal nu på den anden hvide. Samler til rødt. Meget, meget fin blød udgave, så ballerne ikke løber for langt væk. Ja, se, nu fik han det løst nogenlunde. Ja, i og med, at det er en holdkamp, og der er fire mand i gang på en gang, så kigger spillerne lige sådan en enkelt gang imellem på, hvad de andre laver. De har jo ingen chance for rigtig at kunne følge med i, hvad der foregår. Det kan de selvfølgelig, når de sidder nede på deres stol. Kan de følge med i kampen og kigge på tavlerne og se, hvordan stillingen er. Og det er klart, det kan jo have indflydelse på, hvordan en kamp udvikler sig. Forstået på den måde, at
at spillerne er klar over, ligesom, det kan jo selvfølgelig være tætte kampe ved de andre brugere, hvor det er umuligt at sige, hvem der vinder, men mange gange, så er den ene spiller temmelig meget foran, og så kan man ligesom gætte sig til, at om det bliver nok den af den, der vinder. Og så på den måde have et overblik over, hvordan hvad kan man sige, selve holdkampen udvikler sig. Det fine ved holdsporten, det er, at man kan godt risikere eller være udsat for at tabe en kamp, og så alligevel, at holdet vinder, fordi de tre andre brugere går, kan man sige, arbejdet. Ja, han er igen ude og spille på bordet. Det er meget risikabelt at samle her til rødt. En standard løsning. Meget fin udgave. Det er han rigtig god til, Henrik. Og når han har lavet rødt og ligesom får bygget positioner op. Ja, han går og ærger sig lidt her, fordi det var ikke helt godt nok. Nå, forkert vinkel her. Altså, kan ganske vist snitte ind, men ja, okay, så stort problem er det så heller ikke, jo. Nu ligger han i perfekt position. Men rød er ikke placeret super optimalt. Han ligger for lige på her. Fin løsning. Se, nu har han en god position med vinkel der. Han kan lige snit. Ja, tænk sig, så vælger han at spille kvarten. Det er i stedet for at snit blødt og blive oppe i pindene. Igen et sådan et typisk træk for hans spillestil. Og så er der i øvrigt udligne. Det er godt nok en god kamp, vi vidne til indtil videre. Det er to kæmpe store serier, vi har gang i. Igen spiller han kvarten. Uha! Og se, det var jo risikoen ved at spille derude på bordet. Kommer lige lidt for tyndt på spidsen der. Rammer kanten dernede i hjørnet. Og det er det, der kan ske. Så man kan sige, det blev så til 266 point. Så de to spillere er stort set fuldstændig lige. Men det var rigtig flot billard, vi har set indtil nu. Kejle Billiard. To rigtig, rigtig store serier. Det lover godt for kampen. Man kan i hvert fald sige, at begge spillere er brandvarme. Det var ikke kold start. Men han har et problem her. Det er derfor, han giver så god tid. Mon ikke han samler de to hvide, der er. Det gør han. Og her kan han så spille kvart på den hvide, der ligger tættest på hullet. Og lægge sig op bag den anden røde, eller den anden hvide.
Det var et rigtig godt studie i, hvordan man... Ja, se, allerede her har han fået skabt position. Rigtig gode løsninger, han har fundet her, den godkendt. Perfekt position. Ja, se smart lavet. Men nu skal han lige finde på et eller andet for at komme videre. Ja, han vælger at spille langballen der, for at få position på den anden hvide. Det er jo fuldstændig standardmæssigt, at man spiller på en hvid, og så lægger man sig ned bag den anden. Det er simpelthen det nemmeste. Men det gik ikke lige super godt. Bed om at få renset ballen, for lige at få lidt ro på. Og her kan vi se problemet. Det er selvfølgelig ikke noget problem at score, men hvad ligger der bagefter? Vælger at trille til en pind, som så godt nok bliver til to, men får lagt hvid ind i pindene, så han ligesom kan fortsætte derfra. Ja, arbejder fint herinde, hans favorit position, kan man sige, det der, man kan se det på hans måde at snit på der, hvordan det lige løber igennem, det har han fint styr på. Der er han altså strengt taget lidt bedre til end Henrik Ryholz, det der fine spil derinde omkring, helt inden under i keglefeltet, eller omkring keglefeltet, helt tæt på. Små puff der, og blive ved med at have gode positioner. Og det kan jo se uhyre nemt ud, men det kræver noget tankearbejde, og selvfølgelig, det er jo super dygtige spillere, de her toppen af dansk billard. Kendt for eksempel er forsvarende dansk mester. Og det er også derfor, han er favorit i den her kamp. Altså, Henrik har en lille fordel. Han står sidst på tavlen her. Det vil sige, at han har et efterstød, hvis Kent laver sig færdig. Og men det har... Kent Eriksen ikke. Hvis Henrik laver sig færdig, så er kampen slut, fordi de skal have lige mange indgange. Ja, der bliver lige fuldt med at snakke lidt med kampen ved siden af, men det er ikke noget, som sker ret tit, fordi der skal simpelthen koncentreres om hans egen kamp.
igen eksempel på det her fine snit, han har. Helt ubesværet. Rigtig god position, bliver han ved med, og man kan se. Hvordan han holder ballerne ind omkring pindene. Men her er han lidt på den. Skal han finde på et eller andet? Ja. Jeg tror, han prøver at lægge op til en tværball. Nu skal jeg lige rundt om pindene her nogle gange. Prøv at se, hvordan han helt ubesværet ramte så tyndt, at rød ikke gik i hullet. Det var jo det, der skete for ham sidst. Det afsluttende stød på den første serie. Det gjorde han ikke her. Han afventer lige at kunne komme til at støde. Meget, meget, meget smukt stød. Får lagt sig helt perfekt om bag ved den anden hvide, og super, super tempo i den hvide, han stødt på. Skal dommeren lige ned og finde den pind, der rendte i hullet. Fin måde at snitte de her baller på. Det er meget, meget sikkert. Han er mere sikker end Henrik Ryholdt, når han laver det nummer der. Og som sagt, det er det, der gør ham til favoritten. Ja, igen skal der lige afventes. Billardbordene står sådan, at det er ikke noget problem at stå for en enkelt spiller og have plads nok, men når der lige står to og skal støde på en gang, det kan man ikke. Så venter den ene lige på den anden. Jeg røg en lille bitte smule væk fra pindene her, men. Og se, hvordan han får lagt rød, så han ikke ligger lige på, men man har en lille vinkel her. Meget, meget fint spil. Her lavede han så 8 point, og man kan jo så sige, jamen. Gælder det ikke om. Han har jo lige passeret 1.500 i den S-serie, så det kører jo bare derudad. Men man kan sige, at han lavede lige 8 point her, lige stød før, men det er ikke det, det drejer sig om. Selvom man kunne forestille sig, at man havde sådan en grådig tilgang, at det bare galt om at lave så mange point som muligt, fordi selvfølgelig siger logikken, at så bliver man også hurtigere færdig. Men det er slet ikke det, der er afgørende i Kyler. Det er positionen. Altid positionen. Og så betyder det ingenting, om man kun laver en enkelt pind. Så længe man fastholder positionen, så bliver man selvfølgelig ved med at score. Og det er det, spillet går ud på. Meget fint snit her, og så en masse højere effekt. Og rød ned bagved. Og han spiller jo lynhurtigt her. Det er jo nemt for ham. Perfekt position. Oh,
rigtig god kontrol over tingene. Det er næsten ikke til at se, hvad der kunne stoppe ham. Ja, nu skal jeg lige tænke sig lidt om, fordi hvis han snitter hvid, så kan han risikere at gå over og forstyrre den anden hvide. Og man kan også se, at han skal lige passe på det hul, der er dernede i hjørnet. Ja, der bliver godt nok tænkt over det. Jeg tænkte så sådan et godt oplæg her, som det ser ud til, at det er så krævende. Det virker som en underlig løsning. Fordi nu den hvide der, den ligger over i meget skidt derovre. Nå ja, han vil lægge op her til og ja, meget fint. Hvor skal rød hen? Ej! Ja, han slår sig på panden. Jamen, det er jo også, altså det vil jeg kalde en tanketorsk. Forstået på den måde, han ikke tænker stødet igennem. Og på forhånd kan sige, han er faktisk også, han spiller også træband karbol. Så han har en god fornemmelse af, hvor ballerne egentlig render rundt, altså det vil sige hans stødball. Og det burde han have forudset. Sikke en overraskelse. Han fik trods alt lavet en rigtig god serie på 200, men det var da noget af en fejl, han får lavet. Det var, ja, 1-2 stød før havde han jo en super position. Og så kom han til ligesom at klumre lidt i det, og så jeg laver en lille såkaldt hjernebødning her. Men stadigvæk, altså en serie på 200 fra Kent der, det var da bestemt også fint, men det var underligt ud fra den gode position, at det skulle ske der. Det var ikke specielt logisk. Og vi kan se den helt anden spillestil her. Nu foregår det meget mere ude på bordet, hvor Kent stort set hele tiden lå og trillede rundt inde omkring gejlerne. Man kan overordnet sige, at der også lidt er, altså det er to forskellige spillestil, der mødes her. Henrik Ryholdt lidt mere sådan den gamle skole, uden at det skal gøres dårligt på nogen måde. Men det foregår mere ude på bordet, og problemet er, at det er knap så effektivt. Der er for stor risiko for, at man roder sig ud i noget, hvor man ikke kan komme videre. Hvorimod Kent er sådan en yngre generation og sådan mere sådan den der type med at spille ind omkring pindene. Og det er ikke kun altså temperamentsspørgsmål, det er simpelthen også en erfaring, man kan se, at de bedste spillere, simpelthen den bedste spiller, Johnny Hansen, det foregår næsten udelukkende ind omkring pindene. Og det kan alle andre spillere jo sidde og kigge med på og sige, hold da op, det er effektivt. Så det er ligesom, hvis man er helt til tops, så skal man have ballerne inde omkring pindene, ligesom han gør her. Så det bliver nemt. Og så bare lade være med at lave sådan en type fejl, som Kent lige kom til at lave her før. Henrik er også lidt mere hurtig spiller. Han kan godt lide, at der er et meget, meget, meget højt tempo, meget højt flow i spillet.
sådan lidt frækt, kunne man sige, sådan lidt chubang-agtigt. Ved at samle de to hvide. Men her har vi så et eksempel på, hvor farligt det kan være. Ja, han kunne så uden problemer se den hvide, men tænk så, hvis de havde lagt i vejen. Uha! Det går lige. Ja, det er det der huhaj-billiard, der det er ikke fordi, nu skal det ikke misforstås som om, at Henrik er en dårligere, væsentligt dårligere billiardspiller, end hvad Kent Eriksen er. Det er mere et spørgsmål om stil. Henrik er en rigtig dygtig billiardspiller, eller så var han ikke med på det her niveau. Ja, og så skal vi så se, det var så første gang, der var rødt, og så skal han nu lave en position her. Og man kan sige, han har allerede lidt svært ved at støde her. Han skal jo bruge maskinen, den får han lige stukket ud der. Det kunne dommerne jo godt se, at det ville han have brug for. Men nu skal han finde en eller anden måde at lave rødt på, som giver ham, ja, simpelthen en god stilling. Ja, det var ret smart lavet. Spiller spidsen der, og så rødt på den anden, og så får det op omkring pindene. Hold da op, så ikke en løsning. Hvis han kan snitte den der ind, og mon ikke han kan det, så var det jo et super stød, han fik lavet der. Ja. Der kan også en lille forskel der. Henrik er lidt usikker på sådan en snitbald der over stor afstand. Se, han lige rykker i køen, når han er stødt. Her var det mere behersket. Rigtig smart løsning her. Selvfølgelig farligt, men alligevel ikke, fordi han havde så fuldstændig styr på det. Han vidste, at han ikke ville vælte en pind med den røde bal. Oha, spiller i hullet der. Det er ikke planen. Planen er at ramme før eller efter, og så få ved til at ligge inde omkring pindene. Spiller underhånden her. Ja, der lykkedes det ham at undgå hullet. Men der var ikke noget godt tempo i. Men han er også nok mest travlt med at få placeret rød. Men se igen her, han ligger lige på. Ja, jeg prøver at samle til rødt. Løser også fint nok. Ja, det er ikke helt godt det der. Om den sidste røde eller den sidste hvide bald er på den forkerte side. En okay langbald, men det er jo slet ikke, altså, det er svært at
at spille position på sådan en bal. Det prøver han faktisk. Det er jo... Prøv at se tempo, han har i den bal der. Det er jo fornemt. Nu kan han spille tværballen, hvis han vil. Ja, han tager det sikkert. Kan han nu se den bide, der tættest på pindene? Så er det den, han spiller. Men se, hans problem er, at nu spiller han lige den der rundt, så den har lagt sig ude på banden, der er sådan. Og det gjorde måske knap så meget, hvis han havde lagt lidt højere op, ikke? Men den ligger faktisk ikke super godt her. Og den anden, den ligger lige på, så den skal han også ud og lave et eller andet stort stød på. Skal han lave rødt her? Meget fint. Og fin bal, han får lavet her. Uha, det var super. For selvfølgelig ikke den hvide, der ligger inde i banden der, den kan han stadigvæk ikke rigtig bruge til noget som helst. Der skal han ind i en anden vinkel, eller på en eller anden måde få den, skal vi sige, udviklet. Det valgte han helt klart at gøre her. Han vurderer, at sværballen den er nem nok. Nu skal han lige have rød med rundt, jo. Det kom han da knap nok. Det går nok. Faktisk et rigtig flot stød, han får lavet der. Man kan se den måde, han bevæger sig på. Han har travlt. Har ikke lige helt den ro, som Kent har. Men selvfølgelig, det kan jo også være bedøvende ligegyldigt, så længe han kan få det til at fungere. Og nu er han ikke særlig langt efter Kent. Der er ikke mange stød, så er der udlignet. Helt perfekt. Sådan en anden gangs spids. Altså spiller en spids, som er lige lidt for stor. Og så kommer den helt automatisk ned fra det næste hjørne. Eller den næste spids. Og det helt fine ved stødet, det var jo selvfølgelig tempoet. Lige lidt blød, men kan stadigvæk fint snit ind her.
Ja, spørgsmålet er, nu kan han jo så få den anden med, men tværvalgt spørgsmål om, han tør gøre det. Ja, typisk, det gør han ikke, fordi den er risikabel. Og sådan en seriespil her, der vil man helst spille baller uden risiko. Men det der, det var da godt nok ikke for godt. Hold da op, sikke noget møg, han laver her. Den hvide der, den er helt ude af position, nu spiller han rødt. Det gør han til gengæld helt perfekt. Prøv at se, hvordan han har ramt den fuldstændig klokkerent. Det var godt nok flot spillet. Og der er udlignet. Det er en rigtig herrelyst, vi har gang i her. Hold da op, hvor de spiller godt. Og selvom vi kan se, at Henrik han er rodet rundt ude på bordet. Men han holder fast i spillet. Og her også meget fint for altså lige præcis den position, hvor han får begge hvide baller foran sig. Og igen der. Ja, han er så travlt, han næsten ikke, kritik kan ikke nå at følge med. Det betyder også rigtig meget i spillet, at spillerne er kommet godt i gang. De er helt oppe i topniveau. Altså varme. I øjeblikket er stillet en rigtig, rigtig god position der. Ligger så godt nok lige lovligt meget inde. Den fik lige lidt for lidt vitaminer her. Nu skal han ind, og problemet er her, at nu er han nødt til at spille lidt hårdt. Og på den måde, så kan man sige, så fik han den hvide jo, hvor den ellers lå fint inde i pindene. Nu ligger den et stykke væk fra. Ja, den sædvanlige attitude fra Henrik, han var ikke helt tilfreds her. Jeg spiller ned i lang bande her, ned omkring hjørnet. Nej, det bliver så kort bande. Og så ned bag den anden hvide. Så problemet var jo ikke større, men altså, han er jo ikke inde omkring pindene her. Det foregår meget ude på bordet. Men det er et rigtigt, som sagt, herredyst. Kendt 456 bare i to indgange. Men overhældet af Henrik Ryholdt her med over 500. Ah, nu perfekt position. Ja,
Den fik han da godt nok ødelagt så noget hurtigt. Og prøv at se den hvide der, den er der på vej. Ja, et stykke dernede. Men, og den skal han ned og samle op nu. Men den ligger jo lige på. Vil jeg spille hvid mod hvid. Også en standardløsning. Og så har han den perfekte position. Ja, det ligger fint. Og så passerede han faktisk 300 i den her serie, altså anden indgang ved bordet. Der bliver godt nok gået til vaflerne her. Man har lidt et problem. Ja, se, nu vælger han at spille en masse effekt i venstre side. Nej, det bliver selvfølgelig højre side. For at få rød ned bagved her. Meget fint lavet. Jeg lægger noget lige på, jo. Meget fin løsning her. Han er rigtig dygtig til det med at spille rødt. Det er selvfølgelig det er alle topspillerne, men ligesom at udnytte det til at skabe sig en god position. Det er han blændende til. Det var, hvad vil sige, det var et super stød, han laver her. Men de kommer til at ligge lidt i vejen for hinanden. Men sikkert et fint tempo, han havde i det ellers. Han ville jo frygtelig gerne have spillet den anden hvide der, for at få den med i spil. Henrik var jo tidligere i den første kamp, som Søborg var med i mod Bristol Odense. Var Henrik Ryholdt involveret i en kamp mod Johnny Hansen, som er fra Odense, som er den absolut stærkeste kejlespiller. Og Johnny lagde ud med at lave alle 800 i første indgang. Så da Henrik Ryholdt gik til bordet, så skulle han prøve at efterligne det. Og han kom uhyre tæt på. Han nåede faktisk at lave 736 point, før det gik galt for ham. Og det vil sige, det var jo en fantastisk præstation. Og det vil sige, det er faktisk den bedste kamp, der nogensinde er spillet i keglebillard overhovedet, som Henrik Ryholdt var med i. I og med, at han var så tæt på. Det er nemlig aldrig nogensinde sket, at en spiller har lagt ud med 800, og så at modstanderen har kopieret det, så man skulle ud i omkamp, eller forlænget spilletid, eller hvad man vil kalde det. Så for pokker.
Nu har det lagt sig helt af pommeren til. Spiller rødt her. Forbande. Gjorde nu. Glimrende. Men hold da op, der er problemer her. Fører nu med 150 point. Det er ret meget. Det er godt lavet. Se, at han får midterpinden med der. Det er tegn på, at der var fuldstændig styr på det der. Ja, når han svinger lidt med armen, så er det fordi, han ikke var helt tilfreds med stødet. Og ligesom signalerer, at der var noget med stødteknikken der ikke var helt, som det skulle være. Og heller ikke her, faktisk. Den der hvide, den er jo alt for blød. Og han har en dårlig position. Ja, spiller spidsen der. Den skulle jo også have kommet en anden gang, men... Og se, den render også helt forkert her. Alt for meget fart på. Men det er sådan... du skal man jo slet ikke overgøre tingene. Altså, Henrik er en super stærk spiller, men han har temperament. Det er der slet ingen tvivl om. Du kan se det på hans kropssprog, ikke? Altså, hvordan han er sådan lidt utilfreds med nogle ting nogle gange. Og det er sådan... Jeg kan sige, den gode kat der har en helt andet gemyt. Men det er jo også herligt, at folk er så forskellige. Og uanset gemyt, så kan man sige, at det er Henrik, der helt klart har fat i den lange ende. Hvis han nu lige kan lave den her, han skal lave noget rødt jo. Det giver han så god tid på, fordi den er ikke så simpel. Han kan snit og så lige køre ned i spidsen der. Ja, sådan der. Så svært var det jo så. Heller ikke. Men fint lavet. Få skabt sig, at det er dygtigt til det her med at bruge rød til at... Det skal man selvfølgelig også jo, at bygge en position op. Også her, ren midterpind. Ingen problemer. Og han spiller godt nu, den gode Henrik. Men det kører altså. Hold da op, hvor det kører ude på bordet. Det er jo... Er sådan lidt overdrevet, kan man sige. Det er livsfarligt. Ja. Han mangler faktisk, nu får han renset ballen. Klogt. Sikrer sig, at han ikke får dårlig kontakt, og så får han lige den. Som tyskerne ville sige, en fastnavtspause. Mangler lige sådan 134 point. Begynder så småt at kunne lugte slutlinjen her. Har nu passeret 400 point i serien. Der bliver godt nok gået til stål her. Og se, hvor dygtig han har været, fordi det meste af det har faktisk... nu siger dommeren lige pause her, fordi han skulle lige se, om pinden kunne være der. Det kunne den så ikke. Ikke fordi det betyder ikke så meget for det, men det skal jo, reglerne skal jo følges. Det kan godt tage lidt tid for dommeren lige at mærke efter, om pinden kan være der eller ej.
Det er også en ting, man lige kan nævne. Sådan en stævne her, det kører så i Odense Billardklub. Og det er så selvfølgelig DM-stævne, hvor medaljerne for kajakbillard i hold bliver uddelt. Og man kan se, der er jo masser af frivillige, som lige hjælper med til at dømme de her kampe og sidde og være bogfører og notere ned, hvad der sker, og passe pointtavlerne, så publikum ligesom kan følge med. Så de her dommere, de yder rigtig, rigtig stort arbejde, frivillige og selvfølgelig, for at hjælpe med til at få tingene til at glide. Og specielt det at stå der og rejse pinden der, sådan en kamp der med til 800, der holdt op. Det er et stykke arbejde. Ja. Hvad gør han nu her? Han snitter til rødt. Men det er da ikke... Det er jo ikke det bedste. Han finder en smart løsning her. Helt uden problemer. Men godt lavet. Det er også en bal, man kan misse, hvis man ikke lige gør det omhyggeligt. Men han er ude af position her. Det ligger ikke for smart. Meget fin løsning. Trækker til rødt. Mangler nu kun cirka 100. Men det ligger ikke for kønt. Ser lidt blød ud, men må ikke den når det. Perfekt tempo. Og se, han har fået lagt op til sværvalget. Men den tør han jo ikke at spille, fordi den anden hvide ligger i vejen. Og så ved han ikke rigtigt, hvad der ligger bagefter. Så og så fik han den der hvide med i spil, som lå skidt inde ved banden. Han er ikke helt tilfreds, men det der, det kan han ikke klage over. Det kan han absolut ikke. Helt perfekt kvart. Se, så fornemt tempo han fik i den. Og vi må se, nu må Kent sidde og begynde at virkelig at svede over i stolen. Fordi der mangler jo ikke ret meget her. 72 mangler han. Ja, nu kun 66. Og man kan sige, selvom den kæmpe serie, han har gang i her, har været præget af masser af problemer, så har han løst dem hver gang. Ja, positionen fejler i hvert fald ikke noget. Lægger lidt lige på her. Oh, så gik det galt. Det var jo slet ikke planen, det der. Men det gik for ham.
Men det var ikke noget superspil, han lavede der, fordi nu skal han ud og spille kvarten. Men den kan brændes. Men det gjorde han ikke. Sikker spil. Mangler 46. Ja, problemet med spidsen, det er, at hvis han spiller lige på, så bliver den for kort. Og spiller han lidt yderligere, så kan han risikere, at han rød kommer vejen. Så det er derfor, han ikke spiller den. Og se, det her, det er jo nydeligt, hvordan han får placeret rød ned bag ved hvid her. Det var det hele gik ud på der. Mange 40. Ja, det var så 500, han har lavet i serien. Kæmpe serie. Monsterserie. Meget fint snit her. Ja, se, han ligesom taber køen af. Han bryder sig ikke om de der tynde snit der på stor afstand. Det er ikke lige sådan hans kop te. Det, der må jeg sige, Kent, der er han lidt mere naturligt afslappet. Mangler nu kun 16 point. Hold da op. Og det er kun i anden indgang, det her. Det ser rigtig, rigtig, rigtig godt ud. Og så er det slut. Mangler kun én pind. Den er der. Og der bliver sagt tak for kampen. En monsterkamp, og vi kan se på gennemsnittet, at der er 228, tænkte sig, og Kent han taber, selvom han spiller så godt. Og 400, det er jo indlysende i to indgange. Hold da op for en kamp, han får brændt af her, Henrik Ryholdt. Desværre så tabte Søborg Billardklub kampen sammenlagt, så det blev BK Frem der, fra Kolding, der rent med bronzen.